det lykkedes os. Vi kunne faktisk tale sammen i bilen, så vi fik at vide, det måtte vi ikke. Men vi kunne ikke kommunikere rigtigt. Ikke? Man kan jo godt sige til folk, man kan godt indikere til folk, at de skal holde kæft. Hey, men det lykkedes så alligevel. Og jeg fik sagt til Niels, at det vi gør, det er, at vi forklarer, at vi har set de der indflyvningslys, og vi var altså to gale flyfanatikere, der var hvad som helst med fly. Det var, på et eller andet tidspunkt, så havde vi måske nok fornemmelsen af det her. Det var ikke helt godt. Det var nok militært. Ikke langt fra den bedste, men altså, det bedste selvfølgelig var at sige, jamen, det var tankeløshed og interesse for fly, og indflyvningslysene havde været der, og så videre. Der er en rigtig god flyveplads, og så videre. Det havde været spændende. Og i og for sig den bedst mulige forklaring, vi kunne give i den pågældende situation. Vi fik indtryk af, at det var ved at kunne, de var ved at kunne acceptere den forklaring. Men de ville jo så lige have fremkaldt filmen først, og det kunne de gøre der var en, der kunne fremkalde det på flyvestationen. Så var der sket det uheldige, at Niels havde trukket så hårdt i den film, så den var knækket. Og det viste sig, at der sad billeder fra den foregående flyvestation, som jo var meget tydeligt, fordi vi havde været inde på den. Det var den der reserveflyvestation. Og så nu var der pludselig billeder fra to flyvestationer, og det kunne vi ikke forklare os ud af. Så vi blev tilbageholdt.